Og skal jeg få et stykke træ af de her? Ja, og et. Okay. Hej, og velkommen tilbage til Minecraft med mig og Elvin. Mig og Elvin? Det skal du være episode. Så ja, vi gik lige ud og slagtede vores køer og stræbte monstre og sådan nogle ting. Og fik levels. Yep. Og så skal vi enchant. Ja, jeg kan enchant 2 gange, jeg er nemlig level 33. Yes. Jeg kan enchant 1 gang. Det er faktisk første gang, Elvin kan enchant 2 gange. Ja, eller mere end flere end dig. Ja. Vi ser alt på samme tid. Hvad skal jeg med enchant? Jeg tager lige de her ting, jeg tjekker. Men jeg ved allerede, det første jeg skal enchant, det er en hjelm, fordi jeg kan få Respiration 3. Så jeg starter lige med. Jeg har slet ikke set, hvad jeg er. Åh, okay, det var godt lort. Respiration 3, Fire Protection, EV. Nå. Jeg tager det næste. Jeg kigger lige, hvad jeg kan få med mine arme. Åh, jeg tror, jeg enchanter desværre, jeg kan få Sharpness 3. Eller 4. Men du starter lige med at enchante. Unbreak. Jeg kan få unbreaking på min hjelm, chest og bukser. Min boots for Protection 3. Jeg ved ikke om jeg skal prøve nogle af mine måske min hjelm. Det ved jeg bare ikke. Jeg er der ikke vanddyr nu. Jeg kan svømme hurtigt og være længe under vandet. Ved du hvad, Alvin? Jeg tror folk kommer til at sige nej, men nu en charme bare en pickaxe. Igen. Bagefter en chat, når jeg så mine ting. Eller sker det? Jeg ved det ikke. Altså, du har så mange allerede. Ja, nemlig. Åh, fuck det gør jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Så der ligger en diamond pickaxe herinde, okay? Gør du det? Ja. Bare med... Der ligger så meget lort derinde, vi skal have fjernet noget. Hvad hedder det? Så vil jeg gerne en charme. En hjelm. Men altså, jeg tager lige den der kiste. Og så sætter jeg den. Så sætter jeg den her. Okay. Og så derinde sætter vi alle vores tools. Og armor og sådan. Men vi flytter i den episode? Jamen, det er bare lige nu. Okay. Se, sådan der. Okay, Elvin, jeg en charme også hjelm. Boom. Okay, det er faktisk fint nok. Hvad fik du? Unbreaking 3. Protection 3, Respiration 3. Fuck da. Det var faktisk fint nok, hvad har du? Endnu Unbreaking, Respiration og hvad mere? Protection. Det hele er 3. Lol, heldig. Jeg fik Respiration 3 og Fire Protection EV. Oh. Okay, jeg laver et svær. Men på jernsværet, der sagde det EV, Sharpness EV, nu siger det Sharpness 3. Det er fordi, når du har en charme noget, så skifter den. Ja, men jeg tjekkede bagefter. Oh, det siger Sharpness EV på jern, men på diamant siger det 3. What? Nice, jeg har seal touch af det hele. Hvad er det for noget? Men så ser jeg lige, hvad man kan enchante på en bog. Ja, jeg har seal touch af. Fortune 2, eller nej. El. Hvad kan enchante, Jeg kigger også lige på et bog, jeg kan enchante. Lock of the Sea? Nej, altså vi fisker ikke rigtigt. Nej. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg tager Sharpness 3 på et svær og ser, hvad det bliver. Jeg har også Sharpness 3 på mit. Det kan også godt være, at du kun bliver Sharpness 3 ligesom mit. Jeg ved det. Nej, det blev Sharpness 3 Fire Aspect 2. Okay. Den er faktisk bedre. Fire Aspect. Wow. Det er okay. Ja. Det tager jeg på nu. Men jeg gør ikke noget, jeg skal bare lige tage dit sværk. Så vil jeg lige prøve at se, hvad man kan få her. Unbreaking 3, Knockback 2 og Sharpness 3. Okay. Jeg tror næste gang, det vil enchante et sværk, fordi mit sværk er sådan halvt i stykker nu. Så lad os bygge vores sværk. Eller vores sværk. Vi bygger vores sværk. Bare det, jeg har lavet et kort. Prøv at se, hvordan kortet er. Sådan holder det der noget, det vil så. Men hvis I ikke har noget sådan der og bare sådan, så er det bare normalt. Men kortet blev meget nice. Rigtig nice. Ja, det er fedt. Lige præcis det, jeg vil have. Ja, vi snakkede om det sådan, da vi minede dernede. Ja. Og det var sejt, at hvis det var i hjørnet der, og så det er det så. Yes. Jeg skal huske til at have glas. Shit, jeg åbnede døren, så kom der en creeper. Holy. Jeg hopper ned fra altanen. Der er åben.
360 no scope. Åh, oh, så oh, det. Yeah. MLG. Samarbejde. Vi ses musik. Vi ses musik. Vi henter dig lidt senere. Ja. Så vi har gået ned og minet lidt andet site. Åh, oh, man kan sige. Er det her for noget stage? Hvad for noget? Vi skal, vil du sætte lidt træ herude på, her på siderne? Nå ja, det havde jeg faktisk ikke set. Sådan der. Så. Okay. Hvor skal vores map være henne? Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg. Der. Men jeg begynder at sætte det her. Vi er ikke nok andet så at... Nej. Til tanen også. Jeg sætter det bare lige her lige nu. Så. Åh ja. Oh, yeah. Vi kunne også lave et rum, hvor det er sådan en stor map. Åh, det kunne være vildt sejt, der. Ja. Sådan en kælder, hvor ja, det kunne være kæmpe det kunne være map. Eller oppe i loftet eller sådan noget. Nå ja. På loftet. Ja. Det kunne være vildt sejt. Yes. Og så her i altan, der skal gulvet også være med... Er det der? Jo. Og så tænker jeg også... Her... det der... i stedet for fence, vi bruger ikke... Så har jeg faktisk en god idé, som jeg altid plejer at lave. Hvis jeg har set mig spille singleplay... På min... Minecraft for et stykke tid siden... Så ved I nok, hvad jeg mener. Hvor ser jeg min... Det kunne være godt. Men så skal jeg lige have noget hegn. Hegn? Ja. Er det ikke sticks? Jo, men sticks og... Ja. Okay. Der skal være sticks i midten. Åh, okay. Det, ellers laver sticks. Du fenskates, hvis det er sticks udenpå. Det er lidt forvirrende. Ja. Det er ikke engang nok til at lave selve det her ting her. Har vi ikke? Nej. Jeg tænkte nok, vi ikke har nok. Mm. Så bliver vi nødt til at gå ned og få noget mere ind til næste episode. Om det ser vildt hyggeligt ud. Lav det. Okay. Hvad ser jeg? Nej, var det to? Nej, jeg tror faktisk, det var en. Skal det her være... nej, ikke noget. Måske skal det tage en, være en længere ud. Skal det være en længere ud? Hvad synes du? Det var måske lidt sådan... Jeg er ligeglad. Jeg tror bare en længere ud ville se fedt ud. Okay, det gør vi. Måske. Det gør vi. Så. Ej, det er allerede snart nat igen. Seriøst? Igen? Ja, så. Vi er lige såret. Ja. Jeg skal faktisk bruge meget slabs. Eller lidt. Skal bruge en smule. Seriøst? Yep. Okay, jeg ødelægger det her. Jeg har ingen økse, så det tager lidt tid. Bam, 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 bam. Bada bum, bam, bam. Bada bum, bam. Så går du. Hvad er det her, Alvin? Hvem er herovre? Hvad er for noget? Herovre. Jeg kommer op. Her lige her. Ja, der er jo jeg ikke sten lige nu. Nå, jeg har ikke sten. Ja, vi venter bare til andet sådan. Ja. Åh, det ser fedt ud. Skal der så være det her overalt? Ja. Mm. Ellers kunne det være sådan en højre, du ved, sådan her. Sådan der. Ja. Yeah. Jeg prøver lige at se her. Eller hvad? Jeg laver lige lidt mere slaps. Slappe, slappe. Så jeg kan slappe. Lø. Hvad siger jeg? Hold up.
Og jeg har brug for mere slaps. Okay. Slaps. Er det dejligt? Ja. For copyright. What? Yes, vi får copyright. Den kendte sang. Dating. Dating. Så kan man ikke hoppe ud over. Ja, nemlig. Eller kunne det være fedt, hvis vi gjorde sådan der? Eller ser det underligt ud? Eller ser det sejt ud? Har det været fint nok, tror jeg. Det er hyggeligt. Ja. Den ser du ud nedefra. Og så kan vi stille potteplanten, Elvin. Nå, okay. Vi skal også huske, at med gulvet ikke er færdigt der. Skal vi gå ud og sove? Jeg kan se. Ja. Ja. Så ved jeg, hvor vores hjem er. Det bliver bare voldtaget. Yep. Ja. Så I forestiller dig det der Andesite? Ja. Kunne det fuck off, man? I voldtager dem. What, mate? Ej, jeg missede. Det er ret nice i vores hus. Ser det godt ud, den her altan? Oh, den creeper lige her. Oh, den creeper lige bag dig, Alvin. Oh. Det er godt, de er efter dig, ellers ville der sprunge. Ja. Der skal lidt oven på vores tag, eller oven på altanen. What? Den er lige spawnet, var sådan, yeah. Der er en creeper igen der. Der er to steder, vi mangler at sætte de der tre. Tre? Ja, kom der og sove. Nå, altså der, altan? Eller ja. Hvad mener du? Altan? Mm. Okay, ja. Så skal vi så ikke småst sådan stille og flytte ting? Okay. Okay, jo, vi mangler det andet side, men ja. Seng. Og billedet tager jeg med. Jeg tager ovnene. Okay, du tager ovnene. Du tager også kul her. Faktisk, jeg tager det. Så er crafting table. Jeg tager jukeboxen. Yes. Jeg tager vores kiste fuld af tool. Eller... Jeg tager også crafting table. Langs, kan du bruge din silk touch på... alle bukkerhjuler. Jeg tager mine ting. Jeg har ikke lyst til at tage dine ting, fordi så blander vi dem sammen. Sådan der. Jeg lægger bare lige nogle ting i min kiste. Ja. Sædetøjs, det er første gang i sprogen. Så. Nå, min økse kunne faktisk godt få sædetøjs. Nå, ja. Det var vildt sejt. Sådan man kan skære en sindssyg OP økse. Ja. Sådan efficiency i ved ombring, så er sædetøjs. Nej, efficiency V. Okay, V. Så det er bare sådan en stagens shop ned, sådan... Ja, ja, vi udrydder skoven med det samme. Ja. Jeg kan godt lide, at vi udrydder skoven, men birketræ, det udrydder vi ikke. Nej. Det er vildt grimme. Ingen kan lide birketræerne. Nej. Skal vi nu komme til, hvad I synes om træerne i Minecraft? Altså, vi bruger dem bare til at lave sticks og sådan noget. Ja. Altså, jeg kan bedst lide oak, spruce og dark. Ja. Det er de tre yndlings. Jeg kan ikke lide jungle og... Birke. Ej, jungle, der birke kan nogle gange være pænt til noget, men ja. Jungle er alt for lyserød. Ja, nemlig. Altså orange, lyserød, tuna farve. Ja, nemlig tuna farve. Det er vildt klam. Ja. Tuna er klam. Har du nogle kiste? To. Okay, så kan du lige stille nogle der, og så kan lægger vi alt der. Først. Okay. Der. Eller vent, en af dem er faktisk til hvad hedder det, mine ting, men ja, det... Jeg vil lægge lige bare hurtigt. Ja. Eller vi lægger dem deroppe. De alle kister, der kommer alligevel til at være deroppe. Ja, nemlig. Hvem er crafting table? Jeg har den. Jamen, hvor kommer de til at være? Jeg tænkte sådan, der skal stilles to et eller andet sted. Det samme sted, du ved. Måske prøv at se langt, så måske lige der. Ja, og lige her. Ja, det kunne jeg godt. Sådan der. Okay, ja. Ikke dårligt. Skal den være der? Ja. Okay.
Og indtil videre. Okay, så hvor skal vores seng være? Hvad? Vores seng? Ja, det ved jeg ikke. Jeg fylder lige alle ovnen med kul. Okay. Jeg har også noget. Og en shining table skulle være her, så jeg stiller bare bogreolen her. Ja, jeg har en shining table. Nå, Alvin, det der glas, så skal vi jo smadre den. Sådan glas. Nå, ja. Ja. Har du fyldt alle ovnen med... Ja. Okay, så blev vi nødt til at smadre glasset. Ja. Man kan se, jeg har en idé til, hvad der kan stå her. Hva? Men er det her nok? Åh, ja. Ej, så skal den have i. Er det her der nok til 30? Nej, det er det ikke. Er det nok til 30? Nej. Den der. Der skal en mere her. Ja. Den der. Det bliver betalt. Skal det så ikke være en kiste her med lapis lazuli? Det her. Eller hvad? Ikke, altså der kommer til at være kister lige derovre. Ja, det er rigtigt. Lige ved siden af. Okay, ups. Så. Og vores seng også. Og skal jeg få et stykke træ af de her? Right. Okay. Så. Eller... Nå, du vil have det der, ja. Eller hvad? Sådan der, ja. Billede. Dem. Potteplante. Ja, det skal vi også have mange af. Ude på altanen, det kunne jeg blive sej. Sådan der. Men hvem er sengene? Hvor skulle du stå? Sengen? Men langt siger du, kan jeg skifte det der billede? Bare, jeg vil have en ja. Normal creeper, du ved. Ja. Det der, det var sådan en hals. Jeg var bare hurtig, jeg skifter bare lige hurtigt. Ja. Så det er godt. Vi kan have vores senge op på luftet. Ellen, prøv at komme her. Skal det være sådan her? Eller skal det være sådan der, eller skal det være den her? Hvad mener du? Altså, prøv at kigge på træet. Hvad er det, du vil lave? Altså træet, under fins. Skal det være det her, hvor der er selve stammen her under? Hvad for noget træ under? Nå, ja, det synes jeg. Okay. Eller? Det er det, fordi når man kigger udenfor. Det vil give mere mening. Nej, fordi når man kigger udenfor, så er nogle stammen lige ved siden af. Du ved. Nå. Skal der så være stammer? Det ved jeg ikke. Nå, lad os bare sætte normalt indtil videre. Okay. Hold on. Det kunne være trappen der. Åh, trappen? Åh, god idé. Ja. Det laver jeg lige på her musikken. Ja. Yeah. Ja, Alvin, det har faktisk en god idé. Ja, hvis du laver trappen. Prøv det. Jeg ved ikke, om du tænker det samme som mig. Prøv lige at se, hvad du mener. Eller hvad du vil. Nå, jeg vil hoppe derned, og så vil jeg sætte det, så det sådan. Nå, okay. Jeg vil prøve en anden måde, nemlig. Til altan. Jeg tror faktisk, det kommer til at se fedt ud. Bedre ud. Tror jeg. Prøv at se, jeg vil gøre sådan der, som jeg satte det på den der side. Ja, det kan jo være nice. Prøv at se, hvad jeg vil gøre. Jeg ved ikke, om jeg skulle fjerne den. Det kan man ikke se derude, men her oppe. Ser det fedt ud? Det ved jeg ikke. Så enten sådan der. Ellers... Spørg dig for det hele tiden, så sådan godt lukket ud. If you know what I mean. Det der var fail. Okay. Vi tager det ikke.
baggrundsmusik. Men har vi med afsluttet episoden? Nej. Okay. Skal vi det? Ja, eller... Det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke tænke på. Ja, det ved jeg ikke. Jo, det... Hvornår var det, det sidst? Det er ikke min... 2 sekunder. Luk døren. Det var ikke min hund. Det var Elvin, som slave med... Ja. Hvad? Men hvad hedder det? Okay. Hvornår var det, jeg vi sidst som afsluttede episoden? Jeg kan ikke huske det. Var det lige der, der vi... Før vi skulle flytte tingene? Ja. Okay, så vi har optaget sådan i 10 minutter, hva'? I hvad? I 10 minutter? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke! Jeg kan ikke huske det! Panik. Ja, det er fordi vi optager det her sådan i en lang ting. Lige nu har vi skypet i 5 timer og 47 minutter. Jeg kan ikke huske det! Skal vi bare sige, vi prøver at afslutte det her? Vi er tilbage lige om lidt, og hvis episoden slutter nu, så er det surt. Hvis episoden slutter nu, så siger jeg bare mange tak, fordi I så med den her episode af Minecraft med mig og Elvin. Men hvis det ikke slutter, så kommer vi tilbage lige om lidt. Så ja, hej! Hej!